Forædling. Der er i Europa rigtig meget debat om moderne forædlingsteknologier, også kaldet genredigering. Det hviler efter min opfattelse lidt på en misforstået tilgang, hvor noget opfattes naturligt, og hvis man bruger moderne teknologi, så bliver det unaturligt. I den forbindelse synes jeg, det er værd at nævne, at den måde, man har forædlet på i rigtig mange år, blandt andet består i at bestråle planter, sådan at man skaber mutanter, hvorefter man krydser de egenskaber, man får, ind i nogle planter, og til sidst ender med nogle stærkere planter, end dem, man startede med. Men hvis man gør det samme, hvor man kender, hvad det er, man gerne vil lave, med for eksempel en gensaks, så bliver det lige pludselig til en ulovlig plante. Så det er for mig lidt underligt, at man ønsker at regulere på proces og ikke på produktet.